Med NovaPoint 19DCM har vi flyttet arbejdsopgaver til informationsmodellen. Det er en stor forskel og et stort skridt. Se for eksempel på E16 i Sandvika, der er blevet arbejdet på i et godt stykke tid. Vi kan se, at arbejdsopgaverne faktisk har dokumenteret alle ændringer i modellen, samt hvordan hvert objekt er blevet lavet. Som denne vej for eksempel. Hvordan blev den beregnet og importeret? Når du starter et nyt projekt, vil du typisk vælge mellem nogle templates. Her vælger vi en foruddefineret standard, hvorefter der bliver dannet en opgaveliste, som efterfølgende gemmer alt, hvad du gør i modellen. En stor nyhed er håndteringen af koordinatsystemer i hele processen fra start til slut. Man starter typisk op med en af de templates, der er i systemet. Vi understøtter alle UTM-systemer. Så du vælger koordinatreferencesystem for projektet. Du kan altid gå ind i modellegenskaber og se, hvilket koordinatreferencesystem der er aktivt. Når du importerer en fil, udføres der en validering. Har filen samme koordinatreferencesystem som modellen eller ej? Hvis ikke, vælges en transformation fra det medfølgende bibliotek. Eksisterende infrastruktur. Vi får mange af vores informationer i begyndelsen fra kort i dag. Her har vi importeret et kort med nogle bygninger. Vi ønsker, at de bygninger skal op i 3D. Så jeg vælger bygningerne, og jeg vælger til hvilket niveau eller fra hvilken overflade jeg vil have dem til at blive ekstruderet. Herefter beregner systemet volumen for alle udvalgte bygninger, og afhængig af kvaliteten på grundkortet kan du få en ganske god visning af, hvor du er. Det er en rigtig god start, når projektet for eksempel skal foregå i en by, og det hele er kun baseret på kortdata. Det er meget almindeligt, at du får en masse information om den eksisterende infrastruktur, som egentlig kun er linjer eller punkter. I dette eksempel ønsker vi at ekstrudere et ledningsrør fra en ledning, der kun er en linje. Så jeg udvælger de ønskede ledninger fra min integrerede 3D-visning. De markeres med rødt. Så vælger jeg hvilken form for ekstrudering. Skal det være cirkulært, firkantet eller jeg vælger dimension og diameter osv. Røret beregnes, ekstruderes og gemmes i modellen. Her har jeg valgt nogle specifikke ledninger, men jeg kunne have valgt objektet ledning og derefter ekstruderet det som en enkelt opgave for hele modellen. Et andet eksempel på denne funktion kunne være, at du får designdata fra andre, der kun er linjer. Her har vi nogle sikkerhedsbarrierer, der kom ind via en import fra en DBG-fil. Så lav nu en udvælgelse på baggrund af importfunktionen. Så når jeg vælger det, kan jeg se, at sikkerhedsbarriererne bliver røde. Det betyder altså, at jeg har valgt det rette objekt. Endnu en gang vælger jeg form og dimension med mere. Og herefter beregnes sikkerhedsbarrieren og lagres som volumener i modellen. Og dette giver selvfølgelig en meget bedre visning af det endelige resultat. En anden typisk situation er, at du har en masse information i
2D, altså i 2D-punkter, og du ønsker at tilknytte en sætværdi. Her har vi en gruppe træer, som jeg ved skal blive stående under hele projektfasen, og derfor vil jeg have dem til at være synlige i informationsmodellen. Så jeg vælger træerne ved at bruge opgavevælgeren igen. Og jeg fortæller systemet, når jeg har valgt alle træerne. Du kan se, at de bliver markeret med rødt, når jeg har valgt dem. Man er i fuld kontrol. Jeg vælger herefter til hvilket niveau jeg ønsker at hæve dette, samt den øverste terrænoverflade. Og med en forskydning på 0, bliver træerne nu flyttet op til niveauet for eksisterende terræn. Og man kan altid efterfølgende kontrollere dette i den integrerede 3D-visning. Og det ser ud som om, at de endte, hvor de skulle. Vi kan tilføje terræn på flere måder til modellen. Her har vi importeret en Land XML-fil, men med Land Cover Use. Når du klikker på et område i vinduet med tværsnittet, kan du se, at det samme område også bliver valgt i 3D-vinduet. Og alle oplysninger om området kan ses under egenskaber. Alle oplysninger kom ind i modellen ved import og blev gemt til hver objekt. Arealplanlægningsdata gemmes nu direkte i modellen. Det betyder, at arealanvendelsesdata er tilgængelige for alle andre fagområder og brugere, og det gælder igennem hele projektets levetid. Og man kan altid udvælge et område og få vist alle oplysninger i egenskabsvinduet. Alle disse værktøjer til at berige data fra den eksisterende infrastruktur giver vejdesigneren en rigtig god start. Som i dette eksempel fra E16 i Norge, hvor vejdesigneren netop er gået i gang med hans egentlige vejprojekt. En ting, der typisk ændrer sig i starten af et projekt, er linjeføringen. Du kan altid klikke på en linjeføring og få udløst alle de geometriske oplysninger. Alle parametre kan ses under egenskaber. Og hvis du ønsker at ændre linjeføringen, gøres det i de samme vinduer som tidligere. Du indtaster nye parametre og kan hurtigt se, hvordan ændringerne påvirker linjeføringen. Den store forskel er, at ændringen straks gemmes og vises direkte i modellen. Du kan her se den ændrede linjeføring, som er lidt nedenunder vejen. Vi genberegner vejmodellen, og beregningen fjerner den gamle vej og gemmer straks den nye vej i modellen og viser den i 2D-vinduet. Så nu er det hurtigt og nemt at se, om den nye vej passer sammen med designs fra andre faggrupper. Du kan også se stationeringen i 3D-vinduet, der giver et bedre overblik over, hvor du er. Du er nu i kontrol over dine modeldata. Du kan dele dine oplysninger med andre brugere af informationsmodellen til enhver tid, og du kan hente og downloade supplerende data. I dette eksempel laver vores kollega i Belgien nogle ændringer i hans jernbaneprojekt. Han ønsker at dele dette med mig. Han trykker på Share-knappen og får adgang til Quadriskyen. Her beskriver han de ændringer, han har udført. Dette er meget praktisk, da der er en funktion What's New i Quadriskyen, og alle i projektet kan se, hvad andre har gjort.
Nu logger jeg ind på serveren. Jeg vælger at downloade hele projektet fra Quadriskyen. Jeg kunne også have valgt kun at downloade nogle objekter. Jeg kan se, at jeg har den samme model, som han har. Her ser vi, oppe til venstre, den samme model. Det er en af de største nyheder, fordi du nu kan se, hvad dine kolleger har ændret i den fælles model, og fordi hver en ændring dokumenteres. Hvis jeg ønsker at lave ændringer, så kan jeg gøre det, og ved at vælge funktionen Share, så opdateres modellen for min kollega i Belgien. Det er vigtigt at få information ind i modellen. Du opretter objekter og tilføjer information til disse. Ligesom denne brønd, der er importeret fra NovaPoint VA-biblioteket. Den er nu delt op i forskellige objekter. Den opdeling sker under importfunktionen. Her anvendes en konverteringsfil ved import fra DWG. Det kan være ud fra lagnavn eller et givet objekt med detaljerede oplysninger. Du kan selvfølgelig altid udtrække alle dine views til AutoCAD. Du vælger hvilket vindue du vil udtrække. Du kan nemt bestemme hvilke objekter du vil have optegnet, og du behøver ikke at huske hvilken fil objektet kom fra. Du vælger objekterne som her og eksporterer til DWG. Du kan udvælge objekter i et hvert view. Ligesom der, hvor vi danner en visning af længdesnit. Du kan enten lave en snitfunktion fra en given linje, eller du kan tegne en linje, som snittet genereres ud fra. Det vises altid i planvisning, hvor snittet er. Du kan vælge at vise alle objekter i snittet som her, eller gå ind i dialogboksen og vælge, hvad der skal vises i snittet. Du kan se, at objekterne bliver markeret med rødt, når de vælges. Længdesnittet skærer gennem mængder, overflader, linjer og mere. Igen, vælger man i et vindue, er det valgt i alle andre vinduer. Tegn det i AutoCAD Plan, 3D eller snit. Med NovaPoint 19 DCM bliver BIM for infrastruktur tilgængelig
for alle.